det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Mister dit øre? Det er fordi, du skulle tage så mange blodprøver. Ja, det kunne de gøre i øret. Og til sidst var det simpelthen blødt væv, fordi de stod så mange målheder hele tiden. At så var det simpelthen så blødt, at så var de nødt til at skære det af. Det var også helt vildt egentlig. Skærer Ja. det af? Ja, fordi det var bare dødt væv til sidst, fordi de havde simpelthen stået så mange målheder. Hvorfor skulle de være i øret? Det var åbenbart det bedste sted, når det er en elefant. Ja, det er nok det. Ja, passer med Hun er så cute. ja. Hvorfor lugter så meget af støver? Det er elefant. Ej, hvor de nyder bare derude. Det er det gode vejr. Det er godt til maven, at de nyder det bare. Ej, det er så sødt, at man ikke er Ja, jeg har ikke hørt rock hele tiden. Når man nu har vi så meget på den. Vi gider ikke se så meget på det ene bus. Vi har set mere på isbjørn, jeg har kommet på det. Ja, og der gad jeg ikke. Kommer der en tante og hygger med? Og så skal du sige appelsiner. Jeg har sagt til dig komme med. Så er du klar? Og der kommer en appelsiner på den vej. Ja.